Velkommen til Civitas podcast Liberal halvtime. Dette er også en samtale på Civitas YouTube-kanal. Jeg heter Mathilde Fasting og er dagens vert. 7. oktober så krysset Hamas-krigere grensen til Israel fra Gaza. De massakrerte jøder og tok med seg gisler tilbake til Gaza. Etter dette har det eksplodert i Gaza, og dagens gjest er Martin Krasnik. Han er sjefsredaktør i danske Weekendavisen, og han har skrevet en bok om det som skjedde 7. oktober og konsekvensene. Boken kom på dansk før jul og er nå kommet på norsk. En smal bro over avgrunnen, 7. oktober, jødene og palestinerne, krigen og håpet. Min kollega Bård Larsen i Civita har også anmeldt den danske utgaven i Minerva. Men nå, velkommen Martin. Tak. Hvorfor valgte du denne titlen? En smal bro over avgrunnen? Fordi det, der skete den 7. oktober for israelere, men også for mange, mange jøder i Europa, inkluderet mig selv, det var så voldsomt og så grusomt. Og det åbnede en historie om jødisk liv og død i Europa. Det mindede om nogle traumer, som man ikke går og tænker på hver dag. Og det tilsammen åbnede en afgrund. En afgrund, som jo ikke bare den 7. oktober, men i mange dage og uger, måske måneder derefter, synes bare at vokse og vokse. Og jeg forsøgte i den tid at prøve at forstå, hvad det var, der foregik, og få hold på mine egne tanker, for jeg var så voldsomt påvirket af det. Og de tanker udgør den smalle bro over afgrunden. Jeg forsøger at skabe måske minde mig selv om, hvad min egen position egentlig er, og hvordan jeg og forhåbentlig dem, der læser bogen, kan finde kræfterne og modet til at bevæge sig fremad på den smalle bro. Jeg tenker også at en smal bro over avgrunnen kanskje også illustrerer den veldig vanskelige situasjonen for å komme videre i det som skjer der nede nå. Nettopp at det er blitt en så stor avgrunn at denne lille broen er det tynne håpet man har om å komme et steg videre. Præcis. Det er jo sådan, at min position i spørgsmålet om Israel og Palæstina er nogenlunde den samme, som den har været i 30 år. Og ofte i den tid har det føltes banalt at have den position. Den har handlet om en tostatsløsning. Den har handlet om at se konflikten fra forskellige sider. Den har handlet om at forstå den jødiske historie og også den palæstinensiske historie og kunne rumme begge fortællinger samtidig. Men den position siden den 7. oktober har vist sig ikke at være banal. Den er blevet smallere og smallere og mere trængt. Angrebet fra begge sider af paroler og absolutter, som gør den position næsten umulig. Så nu står man, den bro er næsten blevet til sådan en linedans. Og man kan se, dem, der forsøger at være på den line, de falder ofte ned, eller bliver skubbet ned, og bliver nødt til at vælge den ene eller den anden side. Jeg tenkte at vi kunne begynne litt med en kort gjennomgang av boken. Som vi sier, den er oversatt til norsk. Den finnes nå i bokhandelen her i Norge. Den har vært i Danmark i noen måneder allerede. Og slik jeg leser boken, så vil jeg si det ser ut som om det du har gjort, er at du har skrevet det jeg vil heller kalle essays for å på en måte forstå ulike ting ved det som har skjedd. Og sånn skal sies, alt dette har du gjort etter 7. oktober, eller som du også sier, tankene dine har nok vært parate nettopp, men du har fått det ut på papiret ganske fort. Du har kapitler som heter for eksempel, eller vi kan begynne med det første, Vi spretter pusten og meningen. Hva handler om den? Det handler om hvad der skete. Det starter om morgenen den 7. oktober, og det handler om, hvordan det udfoldede sig. Bogen starter med, at jeg står op derhjemme en lørdag tidlig
morgen, for det gør man, hvis man har mange små børn, og jeg har 3 små børn, og så vågner den ene, og så vågner den anden, så vågner den tredje, og man går i gang med morgenen, og det hele er naturligt og normalt, og jeg gik og tænkte på, at det var jo starten af oktober, og stadigvæk meget varmt, og jeg åbnede døren ud til terrassen, og drak mig en kop kaffe, og børnene begynder at skændes og slås og lave ballade, og hvad skal vi lave i den her weekend? Og så klokken 8-9 stykker, så gør man jo det, så tænder man sin mobiltelefon, og så begynder det at komme med det samme. Der sker noget i Israel. Det er helt tydeligt, at det, der sker, ikke er normalt. Det er ikke et normalt terrorangreb. Det er ikke et knivstikkeri i Jerusalem, eller en bil, der er kørt ind i nogle fodgængere i Tel Aviv. Det er meget større, og det er i gang. Det er helt uoverskueligt, hvad det er, der foregår. Og det kapitel handler om, hvordan den uoverskuelighed, det enorme mørke, som væltede ud af telefonen og kom fra Israel med nyhederne i de timer, det blev større og større, for det viser jo, at angrebet hele tiden voksede. Det var ikke 500 eller 1000 eller 3000, det var det var uendeligt mange. Det var ikke soldater. Det var også civile. Det var ikke gamle. Det var alle. Først senere på ugen opdager man, at angrebet havde ramt en musikfestival. Historierne blev ved med at komme og bygge sig ovenpå. Og det handlede om, hvordan jeg beslutter mig for at se det i øjnene og hele tiden være opdateret for at forstå, hvad er det for en afgrund, vi kigger ned i her. Det handler grundlæggende om, at jorden rystede under mig i de uger. Og så har du næste kapitel, som heter 7. oktober 2023. Nå har de fundet mig. Og her tenkte jeg, at du kan kommentere lidt Hamas-terroren, som dette spiller på. Nå har de fundet mig. Det vil sige, de menneskene som da var på andre siden av grensen, hvor Hamas kommer, de har hjemmesteder, de har bomberom og så videre. Og det går jeg ut fra, at den overskriften der på det kapitlet handler om dette. Ja, citatet, nu har de fundet mig, kommer fra en ung, kvindelig læge, der arbejdede på klinikken i Kibbutz Be'eri. Og hun... folk begyndte jo at komme ind på klinikken, hun behandlede dem, folk begyndte at ringe til hende og sige, vi ligger her i vores safe rooms, min far er såret, min mor er såret, hun trækker ikke, hvad skal jeg gøre? Hun forsøgte at gøre sit arbejde, alt imens at det her angreb blev større og større i hendes bevidsthed, og hun vidste, at Hamas' terrorister kom tættere og tættere på. Og hun ligger og sms'er med sin søster, som bor et andet sted i Israel. Og hun fortæller, at hun skriver, at hun er blevet ramt af skud eller granatsplinter i benene, og hun er såret, og hendes sidste besked er, nu har de fundet mig. Og den besked, synes jeg, rammer fuldstændig ind i det enorme afgrund, som åbnede sig med det 7. oktober. Fordi i den besked, nu har de fundet mig, ligger nærmest en besked fra hele den jødiske historie. Hvor både det, der foregik i Israel, og det, der jo er sket altid for jøder, altså angreb, overgreb, pogromer, aller værst med holocaust, flød sammen til en stor fortælling. Jeg tænkte på min egen farfar, som gemte sig i et sommerhus i det nordlige Sjælland i oktober 43 sammen med sin familie, og der kommer en SS mand sammen med en dansk politimand
arrestere ham og hans familie, og de bliver sendt til koncentrationslejre. Jeg tænker på, at det er det, han har tænkt. Nu har de fundet mig. Jeg tænker på, at hvis Anne Frank havde skrevet hvis hun havde nået at skrive den sidste sætning i sin dagbog, så ville den have været, nu har de fundet mig. Og så går du videre og trekker op det du kalder den utvidede familien. Israel er den faste grunden. Hvad er det, du behandler der? Ja. Der behandler jeg det fænomen, som alle verdens jøder kender, nemlig forbindelsen mellem ens selv og ens egen historie og Israel. Israel er mange forskellige ting. Vi er vildt uenige jøder verden over om, hvad Israel bør gøre, hvordan Israel skal handle, osv. osv. Der er religiøse, der er ateister, der er sekulære, der er whatever. Men fælles for næsten alle jøder i verden er, at Israel er en eksistentiel garanti. Det er et sted, som man altid ved eksisterer. Det er et safe room i hovedet. Selvom de fleste af os ikke vil tage til Israel, og ikke forestiller os, at vi skal emigrere til Israel, så er eksistensen af Israel en forbindelse til noget fast. Der er og har altid været noget latent uafklaret i forholdet mellem den jødiske minoritet i Europa eller USA og flertalskulturen og flertalssamfundet. Der er en forskel, og den kan være mindre, og den er blevet meget efter 2. verdenskrig meget lille. Gennem historien er den hele tiden. Men der er en forskel, der er en form for afstand. Og fordi man kan mærke den afstand, så betyder det noget, at Israel findes. Israel er et fast sted. Det er et land, man kan rejse der til. Der er grænser, når man kommer. Der er israelske soldater, der er en stat, der er institutioner. Det er en fast ting, man ved, at det findes. Og det er den forbindelse, jeg forsøger at beskrive. I virkeligheden kan man også oversætte det til, i den diskussion, der lige nu er om zionisme, til at langt de fleste jøder i verden er zionister. De fleste jøder i verden er fuldstændig overbeviste om, at det er nødvendigt med et sted, hvor man kan gå ind og lukke døren og være i fred, hvis det er nødvendigt. Og det, der skete den 7. oktober, var jo et meget voldsomt anslag mod den eksistentielle sikkerhed, som mange jøder føler. For hvis det kan lade sig gøre for en gruppe Hamas-krigere at bryde igennem, altså med en bulldozer, for Søren, bryde igennem med en bulldozer og med våben og tage ind og myrde løs på den måde. Hvis Israel ikke engang kan sikre, at det ikke sker, så er intet jo sikkert. Altså, hvorfor skulle man så kunne eksistere som jødisk minoritet i Europa? Hvorfor er jødisk eksistens overhovedet garanteret nogen steder? Ja. Vi skal komme videre inn på en del av disse tingene, men først en rask gjennomgang også av de siste kapitlene dine. Du har et som handler om det jødiske Nørrebro, og Nørrebro er en bydel i København. Du skriver at man sagtens kan bo der, men at man passer på hva man sier, fordi den sosiale og religiøse kontrollen er under overflaten. Hva mener du med det? Altså, der mener jeg jo helt... Historien er at det har vært en jødisk bydel, ja, ikke sant? Det er nemlig det. Historien er, at Nørrebro er min bydel i København. Jeg har boet der i mange omgange, og det er jo ikke helt tilfældigt. Det er, jeg har en stærk forbindelse med mine oldeforældre, da de kom til Danmark i starten af det 20. århundrede. Så var Nørrebro det sted, ikke det første sted, man kom, men det andet sted, når man havde klaret den. Når man havde åbnet en lille forretning, en skrædderforretning, var det jo oftest, ligesom mine oldeforældre, de havde
børnetøjsforretning. Og det betød, at nu kunne de flytte til Nørrebro. Nørrebro var ligesom Lower East Side i Manhattan. Det er det sted, hvor man kom hen, når man ankom. Ikke? Så endte man der, og så var man omgivet af andre jøder. Der blev talt jiddisch, der blev man omgav sig med folk, jøder fra hele Europa. Og det er meget, meget interessant at fortælle den historie i dag. Der er ikke særlig mange i København, der kender den historie. Den historie, man i København kender, det er, at Nørrebro er et sted, ja, for indvandrere. Nu er det muslimske og arabiske indvandrere. Altså det er det sted, hvor man går hen, hvis man skal opleve det arabiske, muslimske København. Og i dag er der slet ikke nogen tvivl. Hvis jeg går en tur igennem Nørrebro, så er der jo slet ingen tvivl om, hvor loyaliteten er. Der er palæstinensiske flag alle vejen. Foran tøjbutikkerne er der sådan nogle figurer, mannequin-dukker med i fuld demonstrationsgear, palæstinenser, tørklæder, flag, tørklæder dækket, ansigtet dækket osv. Slogans, from the river to the sea, knytnæver mod davidstjerner, antisionisme og alt sådan noget. Og det er jo altså et udtryk for en sådan tankemæssig ensretning, som gør, at man som jøde ikke føler sig særlig velkommen på Nørrebro. Ikke noget længere. Nej. Altså, man kan også sige det på en anden måde. Altså, jeg lavede et gang et eksperiment, hvor jeg gik igennem Nørrebro med en kippa, for at se, hvordan det ville udspille sig. Og altså, det var ikke nogen positiv oplevelse. Men jeg gik jo fra den ene ende til den anden, og jeg overlevede. Altså, det vil jeg slet ikke gøre i dag. Altså, det vil virkelig være dumt. Ja. Så har du forskellige kapitler mot slutten her. Den ene heter Venstresiden er besatt, ned med bosetterkolonialistene. Så har du Gaza, frihetskamp og terror, katastrofen er ikke over. Og så har du Israels selvoppgjør, tiden kan ikke spoles tilbake. Og alle disse kapitlene her, de dreier seg jo om ting som vi kan begynne å komme inn på når det gjelder det som har blitt konsekvensene av dette angrepet fra Hamas. Men selvfølgelig så ser vi jo også i det du skriver at veldig mange av disse tingene har lange linjer, og for å forstå hva som skjer, så må man også forstå konteksten, og man må forstå en god del lange linjer her for å se hvorfor og hvordan man har endt opp her man er nå, og dermed også hvilke alternativer man har videre. Ja. Så vi kan kanskje ta de kapitlene litt etter hvert som vi kommer gjennom teksten, men jeg lurte på, du valgte å gi den norske utgaven av boken din et nytt forord, tilpasset Norge. Hvorfor gjorde du det? Jamen, jeg interesserer mig meget for den norske offentlighed. Jeg boede i Jerusalem under Oslo-processen i 90-tallet, og der for alle, der interesserede sig for konflikten dengang, Norge fyldte meget. Der var norske politikere, der var norske aktivister, den norske offentlighed betød noget i den måde, konflikten blev diskuteret på. Der var også konkrete personer, som man fulgte og interesserede sig for. Og siden har jeg været fascineret af den norske diskussion om den konflikt. Mest har jeg været meget fascineret og noget rystet også over, i hvor høj grad Norge og den norske offentlighed har flyttet sig i kritikken af Israel. Jo i en grad nu, så Norge er klart det mest Israel-kritiske land i den vestlige verden. Og det har jeg skrevet et kapitel om. Og det har jeg, og i det jeg gjorde det, synes jeg, at det også blev meget tydeligt, hvad problemet, som jeg ser det er, ikke kun med Norge, men faktisk med hele venstrefløjen, venstresiden i den vestlige offentlighed. Hvis man ser på, hvordan Israel og Palæstina bliver diskuteret i Norge på, så er det for mig meget tydeligt, at
terrorangrebet den 7. oktober, altså ret hurtigt efter den 7. oktober, begyndte at forsvinde. Det var jo et faktisk angreb, det var konkret, det var folk, der tog afsted for at slå jøder ihjel. De var drevet af en klar og tydelig ideologi, som er beskrevet og som er historisk. Men selvom det er så konkret, så forsvandt det. Altså det blev nærmest til et meteorologisk fænomen. En tåge, som ikke betyder så meget i den diskussion, der er om Israel og Palæstina. Og når man tager den del ud, den palæstinensiske terror mod israelske civile, tager den ud af regnestykket, så vælter hele historien over på Israels side. Altså så kan man ikke forstå konflikten, og man kan slet ikke forstå, hvad der foregår i Gaza. Så må det jo være, fordi at Israel begår folkedrab. Så må det jo være på grund af etnisk udrensning. Så må det være had og hævn og zionistisk aggression. Hvis den palæstinensiske terror ikke eksisterer som andet end et utydeligt fænomen, så er der kun én forklaring tilbage, og det er, at Israel er en aggressor, en kolonimagt, der forsøger at udgrænse palæstinenserne. Man kan vel også gå så langt som å si at noen i debatten her i Norge også har hevdet at Hamas kunne gjøre dette fordi at de var så undertrykte og så okkuperte og så dårlig behandlet at det var bare på sin plass at de gjorde opprør. Ja, det der er mange, der er nogen, der siger det direkte, og der er helt åbenlyst mange, der mener det. I hvert fald er det klart, at når man ser på Norge, hvis man ser ud over både venstre side, men jo også hele landskabet af kultur- og kunstinstitutioner, de akademiske institutioner, så er de her erklæringer overalt. Altså museer og institutioner, som jo intet har at gøre med konflikten i Gaza. Intet, nul, altså fuldstændig. Det er slet ikke, altså det ligger langt væk fra deres formål. De har følt sig nødsaget til og forpligtet til at udsende deklarationer, hvor de fordømmer Israel i meget, meget hårde vendinger og bruger absolutter som etnisk udrensning eller ligefrem folkedrab. Og det mener jeg jo er et tegn på, at man jo vælger at se konflikten fra den ene side, hvor hele fortællingen om Israel og jøder, som jeg fortalte om før, den afgrund, som det terrorangreb åbnede under jødisk eksistens, også i Europa. Der er en mærkelig, bizarre, manglende interesse for det. Hvis jeg også legger til, vi sitter her og snakker nå etter, det er mange måneder siden 7. oktober. Det er heller ingen våpenhvile ennå. Det hadde jeg kanskje trodd at det skulle bli når vi skulle snakke sammen. Men det har vært 8. mars, og i Norge så har det vært en sak hvor jødiske kvinner ønsket å markere sympati, eller det vil si både sympati, men også avstandstagen fra å bruke vold og voldtekt i krig. Det gikk ikke så bra, og det går jeg vel ut fra etter det du har sagt nå, at det er du kanskje ikke så overrasket over. Nej, overhovedet ikke. Det er en fuldstændig logisk konsekvens af flere måneders forsøg på at ignorere eller relativisere angrebet den 7. oktober. Præcis at gøre det til noget abstrakt, som egentlig kun er en reaktion på israelske handlinger. Det var jo konkrete kvinder, jødiske unge kvinder, der blev voldtaget den 7. oktober. Der sidder gidsler i Gaza, som bliver udsat for seksuel vold og seksuelle overgreb. Det er jo en fortælling om israelere som helt åbenlyse ofre. Altså det er jo forsvarsløse mennesker, kvinder, der bliver udsat for seksuel vold. Og det har der været en stærk modstand mod at anerkende
fra store dele af den vestlige offentlighed, inklusive institutioner, hvis eneste formål er at dokumentere vold mod kvinder. Helt skyld også mænd, fordi det var vold mod mænd ja, også. Helt sikkert. Men nu vi taler om 8. marts, og altså helt ind i FN-systemet var det meget, meget, meget langsommeligt, indtil at man endelig fik en stor rapport for nylig, som dokumenterer, hvor voldsomt det er. Det er først nu, at det virkelig går op for os, hvor voldsomt det har været. Men der har været en modstand mod at erkende det, og man hele vejen frem til nu her i Oslo den 8. marts, hvor der står en lille bitte gruppe kvinder, norske jøder med nogen med israelsk baggrund, og gerne vil markere det synspunkt, at også israelske kvinder er ofre for den konflikt. Ofre for islamistisk terror. Og selv det er der ikke plads til. Og det er logisk, fordi man kan ikke fra Israels hårdeste kritikere, som jo altså også er at finde åbenbart blandt arrangørerne af den 8. marts, man kan ikke bare åbne en lille bitte smule for den erkendelse, at israelere kan være ofre. For i det øjeblik forandres det regnestykke og fortællingen om hele konflikten. Så har du også i boken din, og for så vidt også i ting, som du har sagt i intervjuer og skrevet om også, så har du sagt at du har egentlig nå sagt for det første at Norge er spesielt palestinavenlig, og at der har skjedd en drejning der. Men hvorfor er Norge og Danmark såpass forskjellige? Ja, det er et $1 million question. Har du et svar på dette? Jamen, det er meget, meget fascinerende. Jeg tror det. Nu kommer jeg med forskellige forslag, som jeg synes, og så må du sige, hvad du synes, og vores lyttere må tænke over, om det kan være rigtigt. Altså, jeg tror, at en væsentlig ting er de norske fantomsmerter efter Oslo-processen, hvor Norge involverede sig heroisk og markant som en neutral mægler i det her. Der var hele pointen for Norge, at vi må bringe parterne sammen i en fælles forståelse af hinandens historie. Og en fælles forståelse af, at kun fred og kompromis kan gøre begge parter sikre over for hinanden. Der var Norge hovedrolleindehaver. Og da det brød sammen, på den forfærdelige måde, det brød sammen i 90-tallet, jeg tror, at der er mange i Norge, eliter, politiske institutioner, blandt medier og eksperter, der har haft et behov for at placere et klart ansvar for det sammenbrud. Og det ansvar tilfalder den stærkeste part. Og man kan se meget tydeligt, at når pro-palæstinensiske nordmænd eller i den norske offentlighed skal forklare Midtøstkonflikten, så har man været nødt til at lukke øjnene for palæstinensisk. Det er ikke kun den 7. oktober, men det er hele vejen tilbage til Oslo-processen, som forklares med, at Israel ikke ønskede den proces. Der var en israelsk frontal modstand fra bosætterbevægelsen, i sidste ende fra befolkningen. Altså, den terror, som blev udført af Hamas i de år, var jo meget, meget voldsom, og man forstår ikke noget som helst. Ikke et, på dansk vil man sige, ikke et kuk. Hvad hedder det på norsk? Ikke et pluk. Ikke et pluk. Ja. Af hvad det var, der skete i det år, hvis man ikke medregner terror fra Hamas mod israelske civile på caféer, på restauranter, i busser, på busstationer, i malls osv. Hvis man ser på den måde, Fælleskomiteen for Palæstina forklarer det på, så er den palæstinensiske terror væk. Det tænker jeg er en ting. Så er der noget andet, som Norge jo har udmærket sig. Norge og Sverige har kæmpet jo side om side med at være en form for moralsk stormagt. Det skyldes muligvis Norges egen historie. Også Norge har kastet kolonimagt af sig og befriet sig selv og trådt frem på verdensscenen som selvstændige.
Måske betyder den historie noget. Men det, der er sket i de seneste årtier med Israel og Palæstina, det er, at konflikten har fået en moralsk karakter, hvor det norske verdensbillede passer meget flot. Altså at der findes en moralsk, når man skal tage moralsk stilling til noget, så bliver man jo nødt til at lukke øjnene for rigtig mange nuancer og detaljer i en konflikt. Og der er en form for moralisering i Norge, som i det her tilfælde faktisk ender med at være ret destruktiv. Mm. Vil du trekke det så langt tilbake som at sige, at det også kan være problemer eller forskjeller etter krigen eller under krigen? Ja. Jeg tror, at man i Norge har stadig et stærkt uafklaret traume efter 2. verdenskrig. Og den skæbne, der tilfaldt de norske jøder. Hvis man ser på Danmark og diskussionen om terrorangrebet den 7. oktober i de sidste måneder, så spiller det danske forhold til de danske jøder en meget væsentlig rolle i den debat. Der var i efteråret, der var mindehøjtideligheder for terror den 7. oktober, men der var også samtidig mindehøjtideligheder for krystalnatten. Der har senere her i år været markeringer på Auschwitz-dagen. Og de to fortællinger har flyttet sammen. Der har været en meget markant bevidsthed fra helt op i regeringstoppen om, at terrorangrebet på Israel den 7. oktober er en del af en større fortælling om vold mod jøder, som i dag i København kommer til udtryk ved, at der står bevæbnede politifolk og soldater foran den jødiske skole, den jødiske synagoge, jødiske events osv. Det hænger sammen. Det kan jeg ikke se i Norge. Det er som om, at der ikke ses nogen forbindelse. Når man kommer gående med store demonstrationer med Free Palestine og From the River to the Sea og så videre, og zionisme og nazisme, så går man jo lige forbi den jødiske synagoge, hvor der står politifolk foran. Og det undrer mig, at så få nordmænd stiller spørgsmålet: hvad er det, der sker her? Er der en forbindelse mellem den trussel, der er mod norske jøder, og det, der foregår i Israel? Det er jo hele den store historie den store europæiske historie om jødernes skæbne. Og i Norge, der ved vi jo, at der skete det her, at de norske jøder blev i stor grad udslettet og deporteret, og der skete det samme, som der skete for de fleste europæiske jøder. Og det er, jeg synes, det er utroligt, at det ikke spiller en større rolle. Hvis vi skal se lidt nærmere på, du har også givet et intervju forrige uke i Morgenbladet, og dere kommer ind på en række spørgsmål om Norge og Israel og Palestina blandt andet, så vi kan for så vidt sige til lytterne, at det går an at læse det intervjuet også. Men du blir blandt andet spurt om noe som du skriver: den norske venstresiden er blitt så godt integrert i den radikale palestinske diasporaen at det må ses som en form for assimilering. For det første, hva mener du med det? Og det andre du kanskje kan trekke inn, siden dette her også er et intervju i Morgenbladet. I Norge så mener mange at mediene ikke fokuserer nok på at Hamas også er skyld i palestinernes lidelser, altså at de selv har et egen skyld, at de er styrt av en terrororganisasjon. Tror du at mediene også, og kanskje da særlig norske, eventuelt danske, har et delansvar for oppblomstringen av antisemitisme? Så det er to spørsmål egentlig. Kan jeg gjerne ta det første? Ja. Venstrefløjen i Norge, i Danmark, i Tyskland, i Frankrig, alle vegne i Vesten, har siden begyndelsen af 70-tallet ment, at Israel er en aggressiv kolonimagt, der har besat et indfødt folksland. Det var en figur i starten af 70-tallet, som blev en meget stor og stærk del af hele venstrefløjens verdensbillede. Altså
den vestlige, aggressive, kapitalistiske, af USA styrede magt, der har plantet zionisterne i Palæstina for at undertrykke de sorte eller brune palæstinenser. Det var jo en meget, meget fuldstændig klar overtagelse af den mest radikale palæstinensiske version af historien. Altså okkupationen begyndte ikke i 67, den begyndte heller ikke i 48, den begyndte, da de første jødiske pionerer og flygtninge overhovedet satte deres fod på palæstinensisk jord for over 100 år siden. Det har været venstrefløjens fortælling om det. Og i den fortælling har der jo været, at palæstinensisk terror har været frihedskamp. Mads Gilberts historie og fortælling. Man har kunnet sammenligne det med norske eller danske frihedskæmpere under 2. verdenskrig. Den venstrefløjen har ikke bare på den yderste venstrefløj, men langt ind nu her, og det er jo det, der er så chokerende, langt ind i kulturbærende institutioner, universiteter, museer, kulturproduktion, men jo også ind i store dele af offentligheden, overtaget den, det er derfor, jeg bruger ordet assimileret, overtaget den fortælling. Så når man bruger ordet zionisme i Norge i dag, så udtrykker det ikke ønsket om et jødisk hjemland, men en aggressiv, ekspansiv, af Vesten styret ideologi om at udgrænse et indfødt folk. Det er jo det, der ligger i antizionismen og den måde, man taler om det i dag. At kalde sig zionist bliver opfattet som et ganske aggressivt statement, hvilket er utroligt. Sådan var det ikke for 20 år siden. Sådan er det i dag. Altså modstanden mod okkupationen går ikke bare til 67, den går hele vejen tilbage til eksistensen af jødisk liv i Palæstina. Det er det, jeg mener med, at man har assimileret, at man ligesom overtaget og assimileret venstrefløjens synspunkter. Ja, når man tænker på det, så bruker du jo, hvis man skulle bare se rent definisjonsmessigt på sionisme, så ville man jo sagt at hvert folk som ønsker et land for sig selv, altså nordmenn i Norge, Sverige, svensker i Sverige og så videre, vil jo ha den samme tankegangen som da jøder i Israel, altså se på det som sitt eget hjemland. Men det er jo derfor, det er så vanskeligt det her, fordi det føles jo hele tiden nødvendigt at fortælle en historie, som jeg troede var veletableret. Den var veletableret. Historien om Holocaust og jødernes historie helt tilbage til slutningen af 1800-tallet har været en hjørnesten, cornerstone i den vestlige, europæiske, amerikanske civilisation og opbygning af liberale principper for åbenhed og tolerance. Altså den historie har måske været den afgørende fortælling. Og den historie bliver nu fuldstændig genforhandlet. Altså ikke på yderfløjen, men på de steder, hvor man burde interessere sig for den, på den mest nysgerrige og åbne måde, nemlig universiteterne. De fine Ivy League-universiteterne i USA, de bedste universiteter i Storbritannien, akademiske institutioner også her i Norge, der er den historie nu til en fuldstændig genforhandling. Og det er meget, meget bekymrende. Må jeg sige noget om bare for at minde om vores lytter om, altså kernen i den historie. Ja, gjør det. Zionismen blev etableret som idé, som en sekulær idé. Den har ofte altid været der som en religiøs idé, men det har mest været sådan en form for fantasi, som vi jøder har. Vi siger, når vi holder Passover, Pesach til påskemåltid, siger vi næste år i Jerusalem, men det er jo sådan en slags besværgelse, der ligesom markerer vores forhold til det jødiske hjem, det jødiske land og den bibelske historie. Men den sekulære zionisme opstod jo som en nødsituation, som et nødværge. Theodor Herzl var en fuldkommen integreret jødisk, østrigsk superborger, mønsterborger. Han havde, ligesom mange andre europæere, jødiske europæere, taget
hele den europæiske historie på sig. Altså det at blive europæer, blive tysk, blive østriger, var jo et tegn på en jødisk udfrielse fra undertrykkelse, fra ghettoen, fra Stetlen, fra pogromerne. Det var fra sig selv, faktisk. Og det, der skete med Herzl, det var jo, at han jo ligesom mange andre, men måske han som den første, kunne iagttage, at det var nyttesløst. Det kunne ikke lade sig gøre. Der var pogromer i Rusland. Der var antisemitisme i Frankrig. Selv i Østrig, denne kulturjuvel af jødisk integration og assimilering, begynder antisemitismen at blomstre frem. Og til sidst siger Herzl, okay, det går ikke. Vi kan ikke forsøge dette en gang til. Dette var endestationen. Nu må vi finde et hjemland. Det kan være hvor som helst. I don't care. Det skal være et sted, hvor vi kan gå ind og lukke døren og være i sikkerhed. Det er zionismen. Det er skabt på baggrund af en historisk nødvendighed. Og det er forsvundet fra store dele af den vestlige offentlighed. Zionismen i dag bliver opfattet som en imperialistisk, aggressiv ønske om at fjerne og ødelægge, eliminere eller slå et uskyldigt indfødt folk ihjel. Og det er jo simpelthen en total forvridning af historien. Vi kunne vel sagt at uansett hvor jødene hadde funnet ut at de skulle være, eller hadde fått tildelt land, så ville det sandsynligvis vært andre mennesker der allerede. Ja, det er rigtigt. Man kan sige, at det var et besværligt sted med Palæstina. Men det var det eneste logiske sted. Der havde været, jøder var jo det ene af mange indfødte folk i Palæstina. Der har været jødisk liv og eksistens i siden Bibels tid. Selvfølgelig, der boede andre mennesker. Men også jøder. Også jøder. Der boede få jøder, men der boede selvfølgelig flest araber og andre folk. Men den jødiske... Ja, det er jo klart, at den historie har man været nødt til at ændre på, hvis man udelukkende har været nødt til at se israelere, jøder som bødler. Altså det, at jøderne var flygtninge, flygtede fra Europa, flygtede fra resten af det arabiske Mellemøsten. Der kom jo 900.000 jøder til Israel i 40'erne og 50'erne. Den historie har man været nødt til at ignorere. Hvis vi skal komme inn på et litt annet spørsmål også, kan det tenkes at dette som du beskriver som det store vestlige selvoppgjøret om skyld og skam, og hvilken rolle jødene spiller i det som høres veldig, veldig vanskelig ut, men postkoloniale historieforståelsen. Kan det tenkes at jødene rett og slett oppfattes som hvite og vestlige, slik at antisemitismen mister status i offerhierarkiet? Ja, altså det er helt indlysende, og der er det, der foregår i USA, næsten det mest instruktive at se på. For der opfatter den jødiske historie i USA er jo, at man bevægede sig fra at være en minoritet uden lige rettigheder. Jo langt op i det 20. århundrede havde jøder i USA ikke lige rettigheder. Og det, der skete efter 2. verdenskrig, har jo været en gylden periode. Der er et fantastisk essay af Franklin Foer i The Atlantic' nye nummer, som handler om, hvordan den jødiske eksistens og historie i Amerika udfolder sig parallelt med en liberal, ikke bare orden i USA, men verdensorden. En forståelse for, hvordan vi lever sammen i et vestligt, liberalt, tolerant samfund. Og de principper og værdier blev jo formuleret på venstrefløjen. Altså af jøder sammen med borgerrettighedsbevægelsen, som jo var inkarneret i venstrefløjen. Man marcherede sammen
for borgerrettigheder. Altså jøder gik sammen med sorte i kampen for borgerrettigheder, i hvert fald indtil Black Panthers kom og spredte antisemitisme den anden vej. Og det forklarer jo, hvad det er, der sker i dag, og hvor på en måde, hvor svært forståelig den hurtige forandring egentlig er sket. Hvor man på den venstrefløj ikke længere opfatter jøder som allierede overhovedet i den kamp for rettigheder, men nærmest som det modsatte. Som skurke, som bødler, som undertrykker, som hvide, som magthavere, privilegerede magthavere. Og det er jo derfor, at man på venstresiden simpelthen ikke interesserer sig for historien om jødisk undertrykkelse, palæstinensisk terror mod Israel, altså det jødiske kvindelige voldtægtsoffer osv. Så det markerer jo, vil jeg sige, et historisk forræderi fra venstrefløjen mod de jødiske allierede, som man altid har fundet plads til at marchere sammen med. Da tenkte jeg vi skulle gå litt inn på selve konflikten og det som skjer. Nå skal vi si du satte punktum på boken din før jul. Den norske utgaven kommer i dag med et nytt forord. Men la oss gå litt inn på det som skjer i Israel og på Gaza nå. Jeg vet ikke, jeg leser ikke hebraisk, så jeg kan ikke følge med på hva israelske aviser skriver om det som skjer i Gaza. Om de ikke gjør det, og hvis de gjør det, hva skriver de? Ikke meget. Hvorfor ikke? Det interesserer ikke israelerne noget særlig meget. Der er sket en... Vi kunne have talt i en time nu om problemet på den anden side. Om den manglende interesse og nysgerrighed, forståelse for den palæstinensiske lidelseshistorie. Og når jeg ser israelske aviser nu, så kan man konstatere, at fortællingen om, hvad der foregår i Gaza, fylder næsten ingenting. Det er for mange israelere er det blevet sådan, at det at se, altså det er simpelthen som et spejl. Det er som om man kigger de to parter, ser igennem det samme magiske spejl, og så vender man, så bliver virkeligheden vendt om. Når israelere ser på palæstinenserne, så ser de ikke ofre. De ser bødler, de ser terrorister, de ser voldsmænd, de ser palæstinenserne, de ser Hamas, og bag Hamas ser de Hezbollah. Bag Hezbollah ser de Iran, og bag det hele ser de en islamistisk, antisemitisk ideologi, som har forsøgt at fjerne Israel fra kortet i 100 år. Og i virkeligheden er det lidt det samme, som vi har talt om med venstrefløjen og jøderne. Det at for Israel at erkende, at det, der foregår i Gaza, er meget voldsom vold mod civile og har ekstreme konsekvenser. Eller også erkende, at den israelske okkupation har haft gennem årtier meget, meget destruktive konsekvenser for palæstinenserne. At erkende det er jo at skifte perspektivet, holdningen til, hvad palæstinenserne, hvad modparten overhovedet er. Det her, det er en kamp om at være offer. Det er en kamp om at være, hvem der er bøddel. Det er to forskellige perspektiver. Israelerne ser en fjendtlig omverden, som i sidste ende ønsker at eliminere Israel. De har opfattet det som eksistenskamp, og det er det også. Palæstinenserne ser på Israel ikke som en svag part, der kæmper for overlevelse. Tværtimod, så ser de en okkupationsmagt, og at de selv kæmper for overlevelse. Det er to perspektiver. Man kan ikke oversætte de to perspektiver. Det er som om, at vi taler i offentligheden, er der de her to fortællinger, som aldrig kan mødes. Hvordan er da stemningen for Netanyahu og den sittende regjeringen i Israel nå da, siden de ikke leser noen ting i avisene om hva som skjer i Gaza? Hvordan påvirker det politiske bildet? Det er et meget interessant spørgsmål, fordi svaret er et meget deprimerende paradoks. Så på den ene side er der en meget, meget, meget stærk støtte til krigen. Meget stærk støtte til krigen. De fleste israelere, nær alle israelere, på nær meget få,
opfatter krigen som retfærdig og legitim, og målet er, mener de, at eliminere Hamas som magtfaktor. Det andet er, at stadig flere israelere er kritiske overfor, eller direkte modstandere af Benjamin Netanyahu. De mener, at han er korrupt. Det er han. De mener, at han kun tænker på sig selv. Det gør han. De ser på alliancen med ultraortodokse og med nationalreligiøse og føler sig absolut ikke som en del af det. De ser på bosætterne og den måde, de opfører sig på, og opfatter sig ikke som, altså på nogen måde som en del af det. Men de kan ikke se, at den korruption, de med rette ser omkring Benjamin Netanyahu, også er begyndt at flyde ind i krigen. Benjamin Netanyahu vil eliminere Hamas, men han vil allerhelst blive siddende på magten selv. Han har ikke nogen rigtig interesse i, at krigen slutter. Jeg tvivler egentlig også på, at han har nogen særlig interesse i at få løsladt israelske gidsler. For ham handler det om at fastholde alliancen i regeringen, for når den falder, så er han færdig. Så er han done. Og meget få israelere kan lave den connection. De kan ikke se, at de med Netanyahu som regeringsleder aldrig får en reel afslutning på den krig. Jeg har tilfældigvis ikke bare læst din bok, men jeg har også læst en liten samtalebok som Fernandino Camon havde med Primo Levi. Primo Levi var overlevende jøde fra Auschwitz og skrev hvis dette er et menneske. Men han samtalte også med Camon før han døde, og han sa at etter min mening, og dette her var på 80-tallet, holder Israel på å anta sine naboers karakter og oppførsel. Det er med smerte og sinne at jeg ser på det. Og dette er nå snart 40 år siden. Er Palestina-konflikten uløselig fordi avgrunnen, som du nå har kalt din bok, eller en liten bro over, er for dyp, eller kan jødene og palestinerne få en felles forståelse for hverandres historie og religion, og derfor komme seg ut av denne, jeg vil kalle nesten 100-årige voldsspiralen. Og det sagt, så vil jeg si at i boken din så skriver du jo også litt om denne felles historien, så du kan kanskje kommentere litt om det. Ja, altså Primo Levi sagde jo, han sagde noget meget præcis nok. Primo Levi kom jo af en europæisk, jødisk baggrund. Han kom fra en sekulær jødisk baggrund, hvor europæisk kultur og europæisk civilisation betød alt. Med også en særlig forståelse af det jødiske, som havde et klart udgangspunkt i Vesteuropa og i Vesten. Og i den sådan, jødiske oplysning, der kom i grupper af jøder, der befandt sig i det vestlige Europa. Altså der lå jo i hele den fortælling, jeg havde om Herzl lige før, men også Stefan Zweig og hans fortælling om den jødiske historie og Europa, det at vi er europæere. Vi er fra Vesten. Det her, vi er jøder, men vi er oplysning. Når man så kigger på Mellemøsten, og det var det Primo Levi gjorde, så kan man jo konstatere 2 ting. Det ene er, at der kom og er stadig kommet stadig flere jøder med arabisk baggrund, orientalsk baggrund fra hele Mellemøsten, med en helt anden kultur. De kommer fra jødiske samfund, der har været en integreret del af Mellemøsten i flere tusind år. Og samtidig et jødisk Israel, også et sekulært Israel, som har været i krig nu i hele sin eksistens, fra første sekund. Og de 2 ting til sammen har jo i meget høj grad udhulet nogle af de værdier, Primo Levi nok ville have insisteret på. Men som jo også mange zionister fra starten af insisterede på, at dette må være en vision, et lys for hele verden, et sted, hvor alle kan leve sammen. Det skal være en stat for jøder, men det skal også være en stat
for andre lige rettigheder. Og det, der er sket, det er, at det er meget tydeligt, at det Primo Levi advarede om, det er blevet værre og værre. Israel har jo ligesom glidet ind og fundet en plads i Mellemøsten mere, end man nok kunne ønske sig. Hvis man ser på partierne på højrefløjen, de religiøse partier og hele den ortodokse befolkningsgruppe er jo en jødisk udgave af de islamistiske partier, og den måde religion flyder sammen med politik i resten af Mellemøsten. De nationalreligiøse i Israel opfatter ikke demokrati som en særlig væsentlig værdi. For dem handler det om jødisk overhøjhed og kontrol. Så det er klart, at der er sket. Altså, Israel er blevet mere og mere Mellemøsten og mindre Europa. Og du selv også nevner Amos Oz, som en anden jødisk forfatter. Han død, han også nå. Ja. Og hans observasjon om at okkupasjonen korrumperer okkupantene, det litt i den tråden du nå har begynt på. Og da vil jeg spørre, hvor mye ødelegger ytterliggående israelske politikere som Ben Gvir og Smotrich, som du selv sier på sin plass å kalle fascister, og disse da regjeringsmedlemmer fra ytre høyre parti i Netanyahus regjering? Ja, altså det ekstremt destruktivt. Men det ved vi godt om de mennesker. Sådan er de. De interesserer sig ikke for demokratiske principper og retssikkerhed, og de interesserer sig ikke for hele den del af altså den zionistiske udgangspunkt, som jeg mener er, og som mange israelere mener er det rigtige. Det ved vi godt. Problemet er, at et flertal af israelerne, de sekulære demokrater, i årtier har lukket øjnene for det. Ikke interesseret sig for det. Det er noget, der er foregået derude på Vestbredden, eller i Gaza. Det er foregået andre steder. Men det er vokset. Det har været det er et uhyre, et monster, der ikke bare er vokset, men har vokset sig så stort, at det begyndte at infiltrere hele Israel. Det begynder at undergrave demokratiske institutioner. Det begynder at undergrave forestillingen om, at de arabiske israelere er ligeværdige borgere. Og det begyndte at drive ind i den israelske måde at tale med hinanden på, tale om arabere på, og også i den forestilling om, hvad det faktisk kræver at opretholde et rigtigt demokrati i Israel. Og jeg har jo lyst til at tage fat i de politiske ledere, som ikke er Netanyahu, men som bliver hædret eller omgivet med et stort håb, på centrum-venstrefløjen i Israel, og spørge dem, hvad har I egentlig tænkt jer, der skal ske med besættelsen? Hvad har I tænkt jer, at det her land skal blive til? Fordi som okkupationsmagt kan man godt fortsætte, men så fortsætter både krigen og afviklingen af det israelske demokrati. Og det spørgsmål har israelerne ikke svaret på i hvert fald 20-25 år. Vi kan også gå litt videre når det gjelder nettopp det som skal skje videre. Du har fått litt kritikk fordi du forsvarer en fortsatt krig, at du ikke ser noen vei utenom. Og så vil jeg si at dette skrev du før jul. Det var faktisk en liten våpenhvile også, kanskje i forbindelse med at du utga boken. Jeg er ikke helt sikker på datoen der, men i hvert fall gjør du nå det fremdeles, 3 måneder etter at du satte punktum for boken, og i så fall hvorfor og hvordan tenker du selv om det? Nå kom du med et lite håp med noen andre politiske krefter i Israel, men du har altså fått kritikk fordi at du har forsvart krigen. Ja, men jeg vil gerne stadig forsvare krigen. Ja. Krigen er legitim. Det er en retfærdig krig, Israel fører. Israel kan ikke leve side om side med Hamas som magtfaktor i Gaza. Det er ikke bare Hamas' leder. Det er ikke bare militsfolk. Det er jo et helt system af kontrol, som jo altså bedst bliver illustreret af de tunneler, der er blevet gravet rundt omkring i Gazastriben. Det er helt åbenlyst, at enhver israelsk regering, selv
hvis man forestiller sig en regering, der udelukkende består af socialistiske idealister, de vil også have reageret ved at forsøge at udrydde Hamas. Det er det væsentlige. Og det ultimative ansvar for den krig, som vi ser lige nu, er Hamas. Det er utroligt, at der er så lidt interesse for Hamas og for den ideologi, der har startet den krig. Det er det ene. Det andet, hvis jeg vil sige så samtidig, det er, at ønsket om at fjerne Hamas, uanset hvor legitimt det er, kan kun lade sig gøre, hvis man samtidig har en politisk proces, der kan afslutte krigen. Hvis man parallelt med det her forsøg på at smadre Hamas, åbner en proces, der kan ende med en palæstinensisk stat. De to ting kan ikke adskilles. Og lige nu sidder der en regering, som er uinteresseret i den politiske proces. Og hvis den regering bliver siddende, så fortsætter krigen. Måske slutter den med en våbenhvile, men så begynder den igen. Så kommer der ind til våbenhvile, og så kommer Hamas tilbage, og så det er never ending. Og derfor må den regering væk. Og jeg vil ønske, at det skete i dag. Og jeg vil ønske, at israelerne fik fremskyndet det, og jeg vil ønske, at amerikanerne pressede meget hårdt på for at få det til at ske. Vi vet at de fleste israelere i en fersk meningsmåling så sa de at flertallet ønsket en fredsavtale med palestinerne, og inkludert også en tostatsløsning, så lenge den er en del av en fredsavtale for hele regionen. Og hvis vi skal, du sier jo egentlig at det må en ny regjering på plass i Israel for at dette skal skje, men hvis du også kunne bringe inn litt av perspektivene av alle landene rundt, for der har det jo også skjedd ting, og vi har ikke egentlig sagt det i denne samtalen, men noe av årsaken til, i hvert fall spekuleres det på det, at Hamas gjorde det angrepet, var nettopp at det begynte å skje ting rundt som de ikke var interessert i, og heller ikke, skal vi si, Iran, Hezbollah har vi ikke snakket om, men alle de kreftene rundt. Så hvis du kunne prøve å sette det litt inn i en sammenheng. Ja, jeg mener, hvis jeg kan svare på det i sammenhæng med det, vi lige talte om, absolut, muligheden for noget optimistisk i det her, så er det jo, at jeg tror, at der lige nu er en gylden mulighed for fremskridt i det område. Det kan være svært at se lige nu. Det er hårdt, det er sort, det er meget pessimistisk for de fleste mennesker. Men hvis man ser på Saudi-Arabien selv midt i den her forfærdelige krig, så står de fast på at være parat til at slutte fred med Israel, så snart det slutter. Hvis Israel indlader sig på en proces mod en palæstinensisk stat, Saudi-Arabierne hader Hamas. Mange i Mellemøsten bryder sig ikke om Hamas. Og det skyldes jo, at man bag Hamas har Iran, som er en fuldkommen destruktiv, religiøs, revolutionær magt, som ønsker at destabilisere Mellemøsten hele tiden. Så lige nu er palæstinenserne, det har ikke været sådan i mange årtier, palæstinenserne, konflikten mellem Israel og Palæstina, er blevet til det vigtigste element, den vigtigste brik i at kunne skabe en regional aftale og omkalfatre situationen. Vi troede, israelerne troede, saudierne troede, egypterne troede, amerikanerne, alle troede, at det kunne lade sig gøre ved at ignorere palæstinenserne. Det er lige meget med dem. De må klare sig selv. Det har vi i virkeligheden troet altid måske. Fredsaftalen mellem Egypten og Israel i 70'erne, slutningen af 70'erne, der ignorerede man også palæstinenserne. Det kan ikke lade sig gøre. Vejen til fred går gennem Palæstina, og der er en helt gylden mulighed for at nå en form for aftale i dag. Måtte dette til, tror du? Altså denne dype avgrunnen som vi snakker om, siden vi nå har snakket om at det har vært krig og konflikter i 100 år. Nå er det så alvorlig at nå tror du at man kan bruke denne krisen til noe positivt? Jeg tror det er nu, eller jeg havde nær sagt aldrig. Det kræver et meget voldsomt selvopgør. På både den israelske og den palæstinensiske side. På den israelske side handler selvopgøret om at forstå, at okkupationen ødelægger
ikke bare muligheden for fred for dem selv, men også det israelske demokrati. Og da snakker vi både om Gaza og om Vestbredden. Vi taler om forholdet til palæstinenserne overhovedet. Ja. Hvad vil man egentlig stille op med palæstinenserne? Altså, en hel generation af israelere har ikke svaret på det spørgsmål. Altså, så det skal stilles, og man må svare på det. Hvis man ikke kan svare klart på det, så slutter den konflikt ikke. Så dukker Hamas op i nye forklædninger alle vejen på okkuperet land, og en dag også inde i selve Israel. For palæstinenserne, og det bliver et voldeligt, blodigt, voldsomt selvopgør, fordi der er mange kræfter, der vil modarbejde det. Og nogle af dem sidder jo i regeringen i dag. På den anden side må palæstinenserne, og det kræver en meget, meget markant pres fra omverdenen, tvinges til at erkende, at den politiske vold, terror mod civile israelere, er totalt destruktiv for deres egen frihedskamp. De får aldrig et frit Palæstina, hvis de bliver ved med at slå israelske civile ihjel. Og drømmer om, at man ved at blive ved med at slås og blive ved med at planlægge ny terror, kan til sidst fjerne Israel fra landkortet. Den drøm er destruktiv. Og det er meget, meget væsentligt, at palæstinenserne forstår det. Og begge parter bliver jo ikke hjulpet af, at vi sidder heroppe i Oslo og reproducerer de værste paroler, eller de mest voldsomme absolutter om, hvordan den krig eller den konflikt skal forstås. Og det foregår jo alle vejen, når vi marcherer med palæstinensiske flag og råber Free, Free Palestine, from the river to the sea. Det bidrager kun til at styrke og forhærde positionerne i Mellemøsten, og den fastlåste position, vi ser. Vi skal snart gå inn for landing, for vi har ikke så mye mer tid, men jeg skulle veldig gjerne spørre deg også, nå har du vært litt inn på selvoppgjøret og skiftet politisk ledelse i Israel, og hva som må skje når det gjelder okkupasjonspolitikken. Men tilsvarende nå på palestinsk side, så er det jo noen ting. Det ene er at palestinerne i dag er ledet av en terrororganisasjon, Hamas. Det andre er at man også ikke bare hører From the River to the Sea, men man hører også egentlig det som ligger i FNs flyktningorganisasjon for palestinerne, som er et spesialtilfelle. Altså at man skal kunne få flytte tilbake igjen til steder, også i mange generasjoners ledd fra 1948. Så hva tror du må skje på palestinsk side, siden det nå sannsynligvis vanskelig å kunne ha forhandlinger om en tostatsløsning, hvis du ikke også har en palestinsk motpart som er mer samlet enn Hamas, som jeg oppfatter at ikke Israel vil... Jeg tror, der skal et nytt lederskab på begge sider. Det kommer ikke til at ske uden en forandring af det palæstinensiske selvstyre med et nyt lederskab, men jo også en ny israelsk regering. Og det, der skal ske, det er jo en forestilling om en erkendelse af, at man ikke kan rulle historien tilbage. Den nøgle, man sidder med derhjemme, som passer til et hus i Jaffa eller Bethlehem eller Vestjerusalem, palæstinensisk hus, hos en palæstinensisk familie, der sidder med nøgle eller et skøde på et lille stykke land, en olivenlund, op i Galilea. Den nøgle passer ikke til noget længere. Det land findes ikke længere. Og det må man erkende. Altså forsøg på at rulle historien tilbage er det samme som at skabe konditionerne for mere vold og mere konflikt. Historien kan aldrig rulles tilbage. Min familie vi kan aldrig få min bedsteforældres eller oldeforældres hus tilbage i Tjekkoslovakiet eller i Belarus. Det findes ikke længere. Altså vi kan ikke drømme, vi må holde op med at drømme om det som en realistisk mulighed. Det må få en plads i vores fortælling om vores historie, som er sørgelig og tragisk og uretfærdig. Men det kan ikke bruges til politisk handling i dag. Og det er meget, altså det handler grundlæggende om den fortælling, som både de og vi andre fortæller om historien.
Et aller siste spørsmål, og det er kort på grunn av tiden. Du skriver «Should I stay or should I go?» om jøder som vurderer å flytte til Israel. Hva tror du nå, og vil det spørsmålet bli stilt hyppigere, tror du? Og det spiller tilbake igjen på jøders situasjoner andre steder enn i Israel. Det tragiske er, at det bliver stillet nu oftere både i Israel og i Europa. For man kan jo se, at mange israelere kommer nu til vestlige lande som flygtninge. Altså, de kan ikke længere være i Israel, føler de. Altså, de kan ikke længere se Israel som den sikre bastion for dem og deres jødiske liv. Så der kommer mange jøder fra Israel til Europa for tiden. Men tilsvarende spørger mange europæiske jøder sig selv, om det overhovedet er muligt at have et meningsfuldt jødisk liv i København, eller Oslo, eller i Paris, når vi skal leve under politi- og militærbeskyttelse. Der skal meget, meget lidt mere pres til, før at situationen vil føles umulig, ubærlig for mange for europæiske jøder. Så lige pludselig er spørgsmålet jo for mange jøder, og det er det, jeg godt kunne tænke mig at få et publikum for, det er, kan det overhovedet lade sig gøre hen i jødisk stat i Mellemøsten? Det er et spørgsmål, som vi har stillet i længe, og som israelerne jo ofte stiller sig selv med deres erfaring. Men tilsvarende kan vi overhovedet have en jødisk skole og et jødisk samfund, der er velfungerende i Vesteuropa. Det er meget store og svære spørgsmål at begynde at besvare. Og det er jo ikke jøderne selv, der skal svare på de spørgsmål i Europa. Det er resten af europæerne, der skal det. Vi må nesten si stopp her, Martin. Jeg tror at vi får ta en ny samtale, for det var mange spørsmål vi ikke har rukket å snakke om, blant annet det som vi nå dro opp her på slutten, så vi får se om vi får tid til å gjøre det. Men i hvert fall tusen takk for at du deltok på Civitas Liberal halvtime i dag. Det var så litt. Og takk til dere som både hørte og kanskje også ser på denne episoden. Liker du Liberal halvtime, eller liker du å se på Civitas-samtaler og andre ting på YouTube-kanalen, så må du selvfølgelig abonnere på det. Takk for i dag, og velkommen tilbake.